Mit navn er Henriette, Bretton-Meyer. Jeg arbejder her I Kunsthal Charlottenborg som kurator. Og jeg har valgt at præsentere den her udstilling med den kinesiske kunstner Cao Fei, som hedder Asia One. Asia One er en installation, hvor I man kan opleve to film. Og det er typisk for Cao Fei, det der med, at filmen er en del af et større miljø, som man som besøgende kan træde ind I. De to film, der med I installationen, det en storslået film. Den foregår måske I en slags fremtidsscenarie. Og den store og vigtige kulisse, som spiller en hovedrolle I filmen, det det her gigantiske sorteringslager. Hvor der samlebånd, og hvor der varer, der kører rundt. Og så sådan en høj automatisk varelager. Og I den kulisse har hun så lagt den her historie, hvor der et par, en kvinde og en mand, der arbejder på sorteringslageret. Der også en robot. Og der så alt den her automatik og effektivitet og uophørlige gentagelser af mekanik, der kører. Den anden film, som man kan opleve I udstillingen, det en dokumentarfilm, som viser en lidt anden side af Kina og den her teknologiske udvikling. Det meget mere håndholdt. Det en helt anden filmstil. Og det man kan opleve, det forskellige dele af det her kæmpe store firma, der hedder JD.com, som en af de største internet-retailers, der findes, og som har deres absolut højdepunkt på året den 11. november. Og den 11. november, det svarer til Black Friday I den vestlige verden, også her I Danmark, hvor folk jo går helt amok og shopper til designer. I den dokumentarfilm, der oplever man også nogle forskellige sådan, spæde stik I forhold til et fremtidsscenarie, et halvautomatisk sorteringscenter, supermarkeder uden betjening, droner, der kan bare bringe pakker ud, og den slags. Og stiller lidt spørgsmålstegn ved, hvad vil der ske med den her teknologiske udvikling, og hvad vil det have af betydning for os mennesker? Er der stadig brug for de mennesker? Hvilken rolle får de inden for den her udvikling? Men jeg vil sige, at det vigtigt at forstå, at det ikke bare en kinesisk historie, for den her installation, den her udstilling, den nu siger også noget om den her globaliserede verden, vi lever I. I Danmark har vi også oplevelser med bude, der bringer varer ud, der næsten ikke har tid til at holde pause. Mennesker, der I dag I teknologiens fremskridtsnavn arbejder på ret prekær vis. Og selvfølgelig mennesker og stillinger, der bliver overflødiggjort af den her effektivisering. Så Fages univers her I udstillingen, et, hvor mennesket og maskinerne og deres indbyrdes forhold til debat. Der håb for menneskeheden, der både kærlighed og sammenhold, der spirer, men der også en tiltagende utilfredshed med, hvad teknologien bringer med sig. Og filmene portrætterer også nogle af de omkostninger, der både menneskelige omkostninger I forhold til det her arbejdspres, I forhold til en økonomi, der slet ikke hænger sammen for nogle mennesker her I Kina, og også for noget, der ikke hænger sammen I forhold til planeten. Vi ved det jo godt, men det bliver så tydeligt, når man oplever hendes filmværk, at den her forbrugerisme noget, man skal tage stilling til og handle på nu. Det kan ikke blive ved med at fortsætte på den her måde. Det kan man tydeligt se, og se efter man har set hendes film.